Ishøj Brandvæsen har i år 2001 haft det største antal udrykninger siden 1973, hvor man begyndte at lave statistik. Jan Bensen, tal og statistik er jo meget taknemmelige ting, i hvert fald når det kommer ned på et stykke papir, men hvordan gør I regnskabet op, når I siger, der har været flere brande, end der hidtil har været? Det er, vi tæller simpelthen de gange, at vi bliver alarmeret til brand. Det er det, der danner grundlaget for det. Er det uanset, hvor stor eller hvor lille branden er? Ja, det er det. Vi laver en rapport, hver gang vi bliver alarmeret. Og så er det så, uanset om det er en stor brand eller en lille brand. Nu er I så lige kommet med jeres årsberetning, og når du kigger tilbage på det år, I har gjort op, er der så noget specielt, der markerer sig hos dig? Ja, det er det, i og med at vi i år har haft det højeste antal brande nogensinde i den periode, som man har registreret det, og det er helt tilbage fra 1973. Vi nåede op på 245 udrykninger sidste år. Ja, det må man sige, det er mere end en per dag. Hvad er det for en type, som der har været flere af? Der har faktisk været flere over hele linjen, kan man sige. Der er ikke noget, der sådan rigtig skinner i øjnene, men vi har haft flere containerbrande, end vi plejer, så det er en af dem, der har været højere. Så har vi endelig haft vi har flere alarmer for vores automatiske anlæg. De såkaldte blindealarmer, dem har vi også haft rekord af i år. Når vi sådan går ud og kigger på landsplan, så har man jo haft held til at fange nogle af dem, man kalder pyromaner. Har I haft sådan nogle her i jeres område? Ja, pyromaner, det er jo et spørgsmål om, hvordan man definerer det helt præcist. Vi har mange påsat brande. Langt de fleste af brandene er jo påsat. Men det kan lige så godt være drengestreger, som det kan være en egentlig pyroman. Men pyromanbrande har vi også. Hvad er det, tror du, der får folk til at med vilje sætte ild til et eller andet, som kan være til fare for andre? Jeg tør ikke sige det helt præcist. Der er jo flere årsager. Jeg tror, man skal være psykolog for at vide helt præcist. Jeg ved det ikke helt præcist, men det er jo noget med lysten til at se ild. Det er i hvert fald den ene ting. Når vi går rundt og kigger i jeres garageanlæg her, så står jeres udrykningskøretøjer, de står jo meget flot vasket, i hvert fald pænere end min bil. Og så er alt udstyret, det er sådan lige parat. Tøj står på gulvet, og støvlerne er lige parat, så man kan stikke i det og komme ud. Men hvad er det for nogle mennesker, der kommer ud? Hvad er det for nogen, vi kan læne os op af? Hvilken uddannelse har I? Jamen, dem som vi har her, det er jo uddannede falkredere. Og på et tidspunkt, så søger de så om at komme til at slukke ildbrand, og så kommer de over på brandholdene. Og når man så er kommet på brandholdet, så laver man ikke andet end at slukke ildbrand. Og de har den samme uddannelse, som alle andre brandfolk faktisk i hele landet har. Der er så lige nogle lokale forhold, der lige skal tilpasses, men ellers så i bund og grund er uddannelsen den samme. Igennem historien har det været mange drenges drøm at blive brandmand, men nu taler du om jeres uddannelse til brandfolk. I må jo skulle vide en masse omkring, for eksempel, hvad møder jer, når I kommer ud? Jeg gætter på sådan noget, som I skulle have en stor indsigt i kemikalier, for eksempel. Ja, det skal man også, og det er jo umuligt for os at kunne have et nøje kendskab til alle kemikalier. Derfor så har vi nogle opslagsbøger, som sikrer, at man altid yder en forsvarlig indsats. Der er simpelthen nogle skemaer, som man går efter, og det er så indsatslederens opgave at sørge for at iværksætte den rigtige indsats. Hvor værdifuldt er det for jer, at I kender jeres område fysisk set? Altså, I kender bygningerne. Hvordan ser de ud indvendigt? Hvad er det for virksomheder, der er i området? Hvad har de her kemikalier og sådan noget stående, for eksempel? Jamen, det er meget værdifuldt. Det er det helt sikkert. Det betyder meget, at man har et lokalt kendskab, og det er noget, vi gør meget ud af i vores område. Vi har det, vi kalder virksomhedsbesøg, hvor vi kører ud og kigger på forskellige objekter i de tre kommuner, som udgør vores slukningsområde. Og netop for at få det der lokale kendskab. 11. september sidste år, der havde New York en meget ubehagelig oplevelse. Og man siger, brandvæsenet var der virkelig på banen inde på hjælpearbejdet. Har det, der skete derovre, foranlediget nogle arbejdsændringer for jer? Ja, man siger, måske ikke så meget lige i dagligdagen. Efterfølgende, kort efter det, da mildbrand, hele sagen med mildbrand var på sit højeste, der havde vi jo også vores ture til pulverture, som vi kalder dem, ikke? Vi havde en 4-5 stykker, men det er så blevet droslet ned. Men,
Men i dagligdagen er der ikke lige de store ændringer, kan man sige, men altså sådan på det rent overordnede, der har vi jo haft, har vi revideret vores beredskabsplaner og den slags, for at alt er op til dato. Hvordan forebygger I? Altså nu, der, nu har der været større antal brænde, men kan I gå ind og lave noget oplysning eller et eller andet, som kan forebygge, så tallet kan bringes ned igen? Ja, vi prøver især på området med de blinde alarmer, prøver vi at forebygge, i og med, at vi prøver at fortælle anlægsejerne om at have den korrekte måde at håndtere sådan en brandalarmeringsanlæg, fordi oftest er det en menneskelig fejl, der er årsag til de her blinde alarmer, og hvis vi bare kunne komme dem til liv, så ville vi være godt hjulpet. Du skal lige definere, hvad en blind alarm er. En blind alarm, det er, når et automatisk brandalarmeringsanlæg afgiver en melding om brand, og når man kommer frem, så er der faktisk ikke brand. Men det kan være en eller anden, der bruger en vinkelsliver eller tobaksrygning eller den slags. Og så kan jeg jo se, at I er hyppige gæster i ældreboligerne. Kan I slet ikke få de gamle til at holde op med at ryge, så de udløser brandalarmerne? Ja, det er sådan, så faktisk en tredjedel eller 30 alarmer har været nede fra de ældrevenlige boliger. Og det er fordi, det er et ældre og nedslidt anlæg, vi har der. Vi håber meget, at vi kan få bevilget midler til at få det udbedret i løbet af året. Det ville være rart, så vi kunne slippe for alle de ture dertil. Jamen altså, hvad er det, der er galt med det? Fordi det er jo meget godt, at anlægget går i gang, når der bliver røget for meget. Ikke? Det er jo egentlig det, det skal. Ja, de nye anlæg i dag, de er bedre til at skelne mellem, hvad der er rigtig brand, og hvad der er, hvad skal man sige, almindelig dagligdags tobaksrygning, madlavning, den slags. Det kan det her anlæg ikke, og derfor så kører vi mange ture dertil. Der er en ting mere, jeg kan se, det er, at de fleste udrykninger, de har selvfølgelig ligget i december måned. Det kommer nok ikke bag på nogen, der har været juletræer og adventskranse og sådan noget. Men det har også været søndag imellem 22 og 23. Hvorfor lige på de tidspunkter? Ja, det, jeg ved ikke, hvorfor statistikken lige falder sådan. Fordi grunden til, at det bliver en søndag, det er fordi, at langt de fleste af turene, det er natten til søndag. Og det er som regel nogle af de, vi snakker om drengestreger før i forbindelse med containerbrænder, det er, og mange af dem, de ligger der. Derfor så ender vi ud med søndag som den dag, vi kører mest på. 22 og 23, det kan jeg ikke sige, det er tilfældigheder, der gør, at det er lige på det tidspunkt her. Rygning i sengen, eller folk, der falder i søvn med tobak imellem hænderne, hører man jo ofte også som årsager til brand. Er det også noget, I har meget af her? Nej, det synes jeg ikke. Altså, det synes jeg ikke, vi har så meget. Man kan sige, at når man har sådan en brand med rygning i sengen, så er det som regel alvorligt, fordi at det tit går ud over den person, der nu er faldet i søvn. Og dem har vi heldigvis ikke haft nogen af i år.